I dag der skal vi skære et løg. Du starter med at skære enderne af, og du gør ikke sådan der. Nu du har skåret enderne af. Sådan. Så, når du har skåret enderne af, så begynder du at pille skralden af. Sådan stille og roligt. Du må kun pille af til det næsten, hvad kan man kalde det, sådan lidt glat indeni. Så skal du den anden ende af. Se der. Og så tager du det sidste af skallen af. Så skal du løjet halvt over. Og så skal du sådan ned i takker, sådan, altså ikke helt, men ja, oppefra. Og så skal du bare halvt igen. Hele vejen. Og så skal du sådan midt igennem her. Tværskive. Hvis du havde en bedre kniv. Så tager du. Og nu bliver løget hakket i tern. Og det er bare snart. Så skal du sørge for at have en god kniv til det her. Men du skal stadig sørge for at holde den afstand mellem her, dine fingre og kniven. For det går hurtigt ind. Og så skal vi løget færdigt. Og så har du finhakket et løg. Rocking off the top of my